Velkommen til en af PFA's ejendomme, som er det gamle radiohus på Rosenørns Allé, som nu huser det kongelige danske musikkonservatorie. Her blev vi af PFA bedt om at udskifte kobberet på selve koncertsalen. Taget har haft udfordringer. Det var ikke blevet lavet rigtigt til at starte med. Der var blevet lavet som et tagpaptag, der man ikke havde råd til i sin tid at komme kobber på. Men i 57, der begyndte man at pålægge kobberet, men desværre oven på tagpappen, som har vist sig at være meget forkert. Derfor var det meget moden til udskiftning. Der var meget utæt. Jeg har været udskiftet før på det, tre gange endda. Senest for cirka små 15-20 år siden. Og nu gav man op, og vi skulle af med det hele. Det er bygget op på den måde, at vi har tagpap helt oven på betonskallen. Så har vi lagt noget kingspan, noget 2x40 mm kingspan isolering. Så har vi nogle regler og nogle brædder i 32 mm, der sørger for, at vi har i hvert fald 80-100 mm luft inden under kobberet. En af de helt store udfordringer på den her opgave her, det er, at det er et dobbelt krumt tag. Det vil sige, det buer både den vej op og den vej over. Så vi har måttet kompensere ved at slå den skævt sammen, således at når vi lagde den op, så den lige. Det er noget af det sværeste, du kan gøre inden for vores fag at lave noget, der er så krumt som det her, og så samtidig få det til at passe på millimeter. Når man skal lave det gammeldags kobbertag, jamen så er det utroligt tidskrævende, fordi alt bliver slået sammen i hånden. Og det gør, at det stiller store krav til de mænd, der skal lave den samme kvalitet hver dag. Men hvis du er rigtig kobberdækker, hvad der er en til 12 stykker af her i Danmark, så kan du godt, og så er du dygtig. Han er ved at klippe hafterne af her nu, som er med til at holde det nede, men de bliver selvfølgelig falset med ind og holder selve dækningen. Her er vi nede og se, hvordan foden bliver samlet. På et normalt zinktag, hvor man laver en buet lukker, så slår man kun zinken om her. Men når man laver det på gammeldags kobbermaner, så dobbeltfalser man det. Det er vi nødt til at gøre, fordi den skal være helt vandtæt. Her der har vi så et stykke jern til, hvor vi kan strege tagfoden af, sådan så vi får en dobbeltfalset buet lukker. Her har vi så slået den buet fals om første gang, og så slår vi den om anden gang. Tagfoden hernede er klippet, så skal den så bukkes rundt om. Sådan der. Her har vi så en, der er færdig, hvor den er havet rundt om. Den buede falselukker her. Igen, man kan se, den er dobbeltfalset. Og samlet, som den skal være samlet. Maven er falsen, og ryggen er falsen. Og så kører man rundt her og trykker godt op. Det er ikke nogen hemmelighed, at kobber det arbejder meget. Det skal ligge helt fast og trukke helt an. Når det er sagt, så den eneste ekspansion, der så overhovedet er i taget, det er, at den rude, som er sådan en firkant her, den vil hæve sig lidt om sommeren i varmen og sænke sig, når det bliver koldt igen. Og derved så kan taget holde i 100 år plus. Og vi har været i gang i lidt over et år nu, et år og tre måneder på sådan en sag her. Men også fordi der har været afbrydelser, når der er produktionen nede i salen. Men samlet set, så er det en opgave, som burde tage et sted mellem 9 og 10 måneder.
Her har vi valgt at holde de gamle udluftningshætter, da de ikke fejlede noget for det første. Og for det andet, så viser det den farve, det her tag bliver om cirka 40 år. Det er noget kvalitetsarbejde, der er lavet her. Det kan man godt se. Det er noget sværere, og det er godt håndværk, det her. Over tid, så vil kobberet her blive grønt, fordi at patinaen går frem i kobberet og udskiller en sulfat, som giver den en beskyttende hinde. Og stadig er, at fra nu af og til omkring en 35-38 år, så vil det her kobber være brunt og blive mere mørkebrunt. Og til sidst vil der komme små udspring af grønt, og om cirka 40-45 år, så vil det være helt grønt. Tværfasen her er fyldt godt op med umbrakit, så de er tætte. Og den ligger helt fast. Og så fik Bernd lukket det sidste stykke færdigt her. Og så er taget som sagt færdigt. 1500 kvadratmeter i alt, 1400 kvadratmeter tag, 100 kvadratmeter skotrander og murkroner på Wilhelm Lauritzens gamle bygning, Radiohuset på Rosenørs Allé 22, Frederiksberg.